Når også nogen spørger, hvad er du? Altså det hedder jo billedkunstner på ens papir, men princippet er uddannet fra lærerseminaret og fra Danmarks Designskole. Altså. Men jeg arbejder nu professionelt som billedkunstner, men jeg trækker jo også de andre fag indover, så jeg er jo lidt sådan lidt af det hele. Men det døren kan, og det er den her døråbning, fordi på mange af malerierne er der ikke døre, det er kun dørkarmen, som markerer et rum fra et andet rum, eller at du kan bevæge dig fra et sted til et andet. Eller kan man det, fordi hvis man deler det op, så der som du står og som beskuer og kigger på billedet, så har du jo, når du tager hele billedet i helhed, er der som regel i hvert fald en horisontlinje, som definerer det rum. Og så bliver der så placeret den her gerne ramme, som ligner noget fra en dør. Nogle gange er døren, og nogle gange er det ikke. Men den her åbning. Men en åbning med et nyt perspektiv. Og nogle gange kan der være flere forskellige døre med flere forskellige perspektiver. Det er noget, jeg gør bevidst, det her med og det gjorde jeg som også inden jeg malede dørene. Altså jeg arbejder meget bevidst med perspektiverne. Og på en eller anden måde, så kan man også aflæse meget materiale i mine malerier. Altså fordi det er en collage-teknik, kan man sige. Jeg bruger mange forskellige stofligheder i papir, for eksempel, og overflader og farver. Og det er jo meget rummelige billeder, jeg laver, så på en eller anden måde, så om man komponerer, eller man kan sige, at man laver en komposition af fysiske, altså interiør, et rum, som i domen for eksempel, eller arbejder med nogle overflader og nogle linjer i noget møbel, så det er jo alt det hele er ligesom en bestemt måde at se på. Og jeg har jo selvfølgelig min måde at se tingene på, og det kan man sagtens, synes jeg selv, og det aflæse både om det er et møbel, jeg bygger, eller om det er et maleri, jeg laver. Altså der er nogle tråde imellem det hele. At jeg kan ikke bare blive ved med at fylde på mig selv, uden at få det bearbejdet, eller få det ud igennem et medie. Altså. Og i mit tilfælde er det primært maleriet, men der er jo så også rumdelen indimellem. Det er overhovedet ikke nemt at vælge vej, heldigvis, synes jeg. Fordi det er jo det, der er... Altså de følelser og refleksioner, der bliver sat i gang, når du står over for en ny udfordring eller et nyt valg i livet. Altså det synes jeg bare er fedt. Det er jo det, der er at leve, kan man sige. Og også det med og uden kriser i forhold til at skal tage de valg, og nogle gange så er det ikke den rigtige vej, men man kan som regel altid vende om igen og gå lidt tilbage og så gå en anden vej. Altså det er jo, så lærer man jo hele tiden noget nyt. Altså, man skal bare ture og gøre det. Så det var godt, at jeg havde den opgave der i Middelfart, som jeg skulle lave, fordi det tvang mig faktisk til at gå på arbejde her på atelieret, og ikke kun være
på træværkstedet, men også heroppe. Hver eneste gang jeg prøver at planlægge det for meget, så går det galt. Altså, på en eller anden måde, så skal tingene sådan lidt opstå. Og jeg tror, så længe man har det godt med det man laver, og man er åben, så skal man gribe det, der kommer til en gang imellem. Man kan godt drømme om nogle ting, men man ved jo ikke, hvad der sker i morgen i princippet, altså. Og sådan er jeg egentlig meget som menneske. Sådan. Ja. Men det er nu, det handler om, altså, at have det så godt som muligt nu. Primært. Så. Ja. Det er i hvert fald vigtigt for mig. Det er at være glad for det, jeg gør. Og jeg tror også på, når man er glad for det, man gør, så har man også det overskud til at kunne give andre, og til at være for andre. Så jeg tror, det er en god spiral at gøre det, der gør en godt altid, hvis man har mulighed for det. I hvert fald forfølge den følelse. Det er rigtigt at være, der gør en glad.